siger du? Du skal sende det til mor, ikke? Jo, det skal jeg nok. Det skal jeg nok. Lille frog i frog. Altså lige... Hop, hop. Ej, Stikker den af nu. nej, prøv at se her. Fuck. Så stille. Så skal du gå Prøv hen. at se, hvordan den spinker. Så skal du gå hen foran den, hvis den, så den ikke kan slippe væk. Jeg kravler bare lige her. Haps. Det slog på det. Gør den det? Gør det lige. Nej, det var på munden, den sagde det. Pop, pop, siger den. Pop, pop. Du taler til os. Du taler til os. Ja. Ja, den taler til dig. Siger noget. Hvad siger den? Pop, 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 pop. Nej, det må du ikke. Den kan godt være snavset. Vent.